Der er så mange dygtige terapeuter derude. Så hvorfor skal du vælge lige præcis mig? Jeg har speciale i angst og selvværd og hjælper mennesker, der føler sig fastlåste eller alene med deres egne følelser. Hos mig så handler terapi ikke kun om samtale, men også om, at klienten føler sig set, hørt og forstået og får redskaber til at håndtere hverdagen og de udfordringer, der måtte opstå. Jeg er nærværende, men jeg vil også gerne love dig, at jeg godt tør at udfordre dig, hvis det bliver nødvendigt i din udvikling. Så hvis du længes efter forandring og har brug for en terapeut, der ser hele dig, så kan det være, at jeg er den rette terapeut for dig. Tag endelig fat i mig, hvis det fanger din interesse.